Hallo derude. Så er det blevet fredag, og en dejlig uge er gået. Jeg har besluttet mig for, at jeg vil lave sådan en lille gennemgang af ugen. Ugerevy, hvad man nu skal kalde det. Hvordan er ting, der er gået her hos mig? Ja. Og man kan sige, at ugen har jo budt på det sædvanlige med en masse træning. Jeg træner hver morgen i Badeland her i Skive kl. 7, hvor jeg træner i store bassin, hvor jeg vader rundt, så poolwalker kalder de mig. Vader rundt og får noget godt træning i ben og krop og balance og alting ud af det, og det er skide godt. Og så har jeg nogle øvelser, jeg laver i det varme bassin bagefter. Det er jo dejligt at slutte af med. Så der kan man rigtig bevæge sig, uden at man kan mærke alle de her ting, der skuer og kan være rundt omkring. Så det er rigtig godt, og det er jo, man skal jo holde sig i gang, ikke? Når man når en vis alder og en vis ramponerethed, kan man vel roligt sige, så er det vigtigt at gøre noget for at holde det ved lige. Så det gør jeg hver dag. Derudover kan man jo sige, at der har været noget dart i løbet af ugen, også som der plejer, mandag, onsdag og torsdag med træning, onsdag specialtræning, hvor vi træner forskellige dobler og 2 og 3 pislukker og så videre og så videre, og det er ret intensivt, men det giver godt. Tænker jeg. Jeg håber, det smider noget af sig hen ad vejen, med at man sådan bedre kan få lukket af og så videre. Så det er rigtig godt. Og det er tiltag, vi har lavet i klubben her i løbet af år. Vi havde det i foråret, og så nu prøver vi så igen her i vinterperioden og køre det om onsdagen. Det er muligt, at det skifter til om tirsdagen på et tidspunkt. Det kommer der den på, om hvordan det passer med, hvad folk de kan. Det drejer sig om at få så mange med til det som muligt, fordi det er jo godt for alle at være med, og man kan også sige, at der ligesom arrangerer det, skal også kan. Altså, der skal jo være nogen, der kommer, for at det kan betale sig. Ja. Og udover det, så blev jeg jo ringet op af Skive Folkeblad her tirsdag, med henblik på et interview af en, der hedder Michael Hjort, som jeg kender fra før i tiden af, da jeg spillede paragolf. Han har tidligere interviewet mig i forhold til paragolf ude i Jarbæk, hvor han gik nogle huller sammen med mig, og vi gik og snakkede lidt, og det kom der et indlæg i avisen ud af. Og det var i forbindelse med, at jeg havde vundet DM et par gange, og så videre, og så videre. Så det var veldig fint. Og han kendte mig jo lidt i forvejen. Nu har han jo så hørt det her om det her dart. Så nu skulle jeg lige høre, hvad det nu er for noget. Hvad fanden jeg nu har gang i. Og så fik vi jo en slud og en sladder for det, og han kender jo heldigvis min baggrund, og hvad jeg sådan går og turer med, så det behøver det ikke gå en hel masse ud af. Men som I kan se på siden, så har jeg smidt et billede op af det, der var i avisen. Jeg ved sgu ikke, om jeg kan læse det, men det var det, der var i, og det er så fint. Det er jo et godt skriv, han har fået lavet der. Jeg synes, det er rigtig godt. Så det var lidt sjovt at være til igen. Altså, ja, det var sgu meget sjovt. Og så her bagved, kan I se, der er kommet et lille webcam op, som Kasper har installeret, så jeg kan lave nogle videoer. Og det, jeg ved ikke, om I har set det, men jeg har lavet nogle videoer med, hvor jeg står og kaster nogle biler og prøver at lave nogle af de der træningspas, der nu ligger på GoDarts Pro der. Men jeg synes måske, at kvaliteten er lidt, ikke bare dartspil, det kan man sgu også diskutere, hvad kvaliteten er, men jeg synes også måske, det kan godt blive bedre. Og faktisk så er jeg så heldig, at en af Kaspers kammerater faktisk har en webcam til at ligge, der skulle være væsentligt bedre end den der Harald Nyborg ting der. Og så må vi se, når det nu kommer. Altså billedkvalitet, det kan jo også være noget lokalt, ikke? Så det er ikke sikkert, at webcam kan gøre ret meget ved det, men det er jo som det kommer. Det er sådan, det er. Men det får vi i hvert fald installeret her i løbet af, forventer jeg, en uges tid, kunne jeg forestille mig. Og så ser vi, om det bliver bedre af det. Det er både noget med lyd og billeder og sådan noget. Det kan godt blive bedre, men det tager vi hen ad vejen. Så må vi se. Ja, så kan man sige, siden det stikker jo lidt af. Altså nu har vi rundt af 250 følger, altså jeg ved godt, det er jo helt skørt. Altså, men fedt I gider. Ja, vi er dybt imponeret. Altså, hold da op, I gider altså ikke på sådan en gammel tosse som mig, sidder og ævler og kyler med piler, og jeg ved ikke hvad. Fedt, fortsæt, for jeg må sgu indrømme, jeg synes, det er lidt sjovt. Det er sgu lidt sket, altså, at det virker på den måde. Det er helt sikkert. Så endelig bliv ved, og igen, ja, like, gør hvad nu hedder, tryk på det hele, tryk på alle knapperne, det er fint nok. Jeg kan godt lide det, det er skide godt. Ja, men vi skal jo også have snakket lidt om fremtiden. Og der kan man jo sige, at julen står for døren, kan man sige. Det er jo, må man sige, om 14 dage knapperne op, så ringer det jo ind.
Og vi skal holde familiejul, ligesom vi plejer. Om vi skal holde det her, eller vi skal holde min brors datter, det er jeg lidt i tvivl om. Det finder vi ud af. Men det plejer at være knashyggeligt, så det skal nok blive godt. Det er helt sikkert. Og ja, så bliver det jo også nytår. Og ind imellem jul og nytår, der har vi faktisk der er der et stævne her. Ikke stævne, men en dart-event. Her i Skive, i noget, der hedder Skive Krudtlager. Der ligger i Frejas gamle lokaler ude på Viborgvej. Og de afholder sådan et nytårskrudtsalg, dart-ting, kombi. Man giver 300 kroner for at være med, og så får man et batteri, så et Hancock batteri, og en pølse og et brød, og en sodavand eller en øl, hvad man nu vil have. Og så får man jo 10% rabat på det krudt og kugler, man nu køber. Altså, jeg plejer at købe, når jeg er lidt for nær i det. Sådan. Jeg vil hellere se på alle de andre. Og det er fint nok. Det er godt nok. Så det bliver ikke så meget, men nu må vi se. Det bliver i hvert fald spændende at komme derud og prøve at kaste et pil også, så det er jo okay. Og så er vi jo ind i januar, og allerede den 10. januar, der skal jeg til Vordingborg. Der har vi det første paradartstævne i år. Ren paradartstævne. Under normale omstændigheder, så skulle vi have været i Aabenraa den weekend og spille Aabenraa Open. Men Aabenraa har desværre valgt i år ikke at have paradart på programmet, så paradartudvalget har valgt at lave deres eget stævne den weekend, og det er jo godt på sin vis. Altså, det er jo godt at være hyggeligt at være sammen med alle de andre også, altså i et stort stævne, men nu mødes vi så lidt intimt, også paradarter i Vordingborg, og skal spille der den weekend, så det bliver også skide hyggeligt, altså absolut fedt. Det bliver godt. Det skal det nok blive. Og i lige den forbindelse, jeg har skrevet det før, men hvis der er nogen af jer, der sidder derude, der kender nogen i Vordingborg, eller deromkring, hvor undertegnede kan få lov til at sove fra fredag til lørdag og lørdag til søndag, så vil det være super fint. Jeg skal nok finde et eller andet hotel eller et eller andet bo på det, men det er jo, nogle gange så stikker det også lidt af. Og det er ikke det der med pengene, ikke? Altså det koster jo det skiværk. Det koster også at komme derover. Sådan der skide bro, den har jeg betalt for flere år siden, men det skal vi jo blive ved med at give nogle penge til. Og det er jo sådan der. Så hvis I kender nogen, sig til. Giv mig et vink, send på Messenger et eller andet, eller ja, skriv herinde, hvad I nu har lyst til. Så det kunne være fedt, og hvis I ikke gør, så er det også okay. Jeg skal nok klare mig bare roligt. Ja, det er den 10. Og så allerede den 24. januar igen, der har vi faktisk et lokalstævne her i Skive, ude i noget, der hedder Nørre Søby. Kæmpe stævne. Altså så vidt jeg ved, så er det største, ikke i DDU-regi stævne. Jeg tror, det er 170 eller sådan noget deltagere, der er på. Det er helt vildt. Vi var derude her i år også, eller igen i januar, og det er kæmpe hyggeligt. En kæmpe masse mennesker, og helt stik pattegris, og live musik, og det er fest og stemning, det bliver skide godt. Det bliver rigtig fedt. Så det er jo sådan den 24. Og så begynder den løbende turnering, og selvfølgelig også Randers Staben her, den der kører over hele året. Så den begynder, og stævnerne begynder at stille og roligt at tække ind, og der ligger også en international kalender, jeg skal ind og kigge på og se, hvornår vi skal et eller andet sted hen og kaste nogle pil i et fremmed miljø. Så det skal nok blive et fedt år. Jeg glæder mig til 26. Jeg glæder mig til at opleve en verden i dart. Så det er, ja, der er mange gode ting, der venter ude foran, og vi må se ad. Det var lidt herfra. En lille ugerevy, hvis man kan kalde det det. Tænkte, hvordan de er gået. Så jeg tror, jeg vil takke af for den her gang. Kan I have det rigtig godt. Og tak fordi I gad at glo med. Fantastisk, I gider. Hej så længe.